Så er det weekend igen her i på ydergrænsen, lige på i og lige ude af ydergrænsen. Vi har fundet et godt tilbud, så vi kan tage i Tivoli, mig og de tre drenge der. Drengene glæder sig i hvert fald. Er det fedt, Charlie? Ja. Hvor er du henne? Ja. Er det fedt? Ja. Hvad siger du? Mega fedt. Du må tage noget tøj på, jo. Jeg har ikke Men skal vi ikke lave anmeldelser på de forskellige forlystelser, vi prøver? Jo. Jeg vil prøve de skibe! Ja! Nej, vi giver stjerner for. Hvad glæder jeg mest til? Hold, de kører nu. Vi er glade. Nå, jeg glæder mig de kører nu, så nu skal vi lige lægge kameraet ned. Okay. Okay. Jeg må ikke give et vlog, kom ind, hvis du har det derpå. Så kan det være, det for en bandit. Der er ikke en bandit, jeg swear. Nå, hvad er det, vi skal prøve? Vi skal prøve de der skib derovre. Hvad er det for nogen? Hvad hedder de? Piratskib. Okay. Tror jeg, det hedder. Prøv det bliver sjovt. Ja, altså jeg har prøvet det før. De er mega sjovt. Hvad siger du, Charlie? De er mega sjovt. Jeg har prøvet det her. Tør du godt? Så skal vi finde en gynge til os. Dig, her. Ja. Ja. Er du bange, Charlie? Nej. Ja. Nej, ja. Det er sejt, tror jeg. Ja, jeg er lidt bange. Lidt bange? Ja. Hvad synes du om de der piratskib? Det er sjovt. Det var slet ikke farligt. Du var lidt bange. Ja. Ja. Altså, 8 ud af 10. 8 ud af 10? Ja, 8 ud af 10. Hvad siger du? 8 ud af 10. Hvad siger du? 7 ud af 10. Hvad siger du? En gang til. 7 ud af 10, siger jeg. 7 ud af 10. Så lander vi på 7,5. Husk da, jeg er væk til forårs, fordi så kan man baglæns. Hvad skal vi nu, Buster? Hvad? Hvad skal vi nu? Vi skal på Odexpressen, når jeg har gået på med, så vi kan flytte op. Og du tager godt Odexpressen? Ja, den kører 45 km i timen. Jeg har prøvet den 3 gange. Det er 9 ud af 10. 9 ud af 10. Hvad synes du? 12 ud af 10. Nej, Monique, han skal spørge sammen med mig. Han er 20. Nu ser jeg ham sjovt. Ja, du er sej. Charlie, hvad skal vi prøve nu? Den der blæksprutte. Den der blæksprutte. Hvad kan det? Når man kører rundt i den, så kan man selv bestemme, om man vil køre ned eller op. Og den er du ikke bange for? Nej. Overhovedet. Er det kedeligt at vente? Ja. Hvad siger du? Sæt dig op. Nå, de to andre gider ikke med i den her fisk, så nu prøver vi alene. Hvad hedder det, Sofie? Mor kommer lige om lidt. Hey. Ja. Glæder vi os til, mor kommer? Ja. Skal vi se, om vi kan lokke hende med op i Odinsexpressen eller anden farlig... Ja. Og jeg skal betale hende, ja. Rigtig sjovt. Det er tydeligt. Det er sgu rigtig fedt, når det er jul. Og sej. Charlie han har været rigtig, rigtig sej til at prøve andet ting. Er det det højeste? Ja. Ja, jeg tror, jeg ja. Hvad skal vi? Hjem fra. Sådan der. Vi kom hjem fra Tivolis.
Og det var sgu en god tur. Det var en lidt impulsiv tur, men det gik rigtig, rigtig godt. Det var dejligt vejr. Det var faktisk nærmest lidt smålunt derinde i forhold til det midt om vinteren. Og rigtig mange mennesker derinde. Faktisk så mange mennesker, som man nærmest troede, at ja, det ved jeg ikke, de må tjene. Og Buster, han blev lidt væk. Men vi fandt dig hurtigt igen. Du var væk i et minut. Så vi fandt hinanden igen. Men det er ofte, der er satan med også mange mennesker. Hold kæft, der får ondt, de tjener ufattelig mange penge inde i Tivoli. Det er jo helt sindssygt. Jeg tror, hvis de har omsat for 100 millioner kroner i dag, så tror jeg ikke, det er helt løgn. Hvad danser du for? Det er en god dag. Det er en god idé at danse. Mm. Det er dejligt at danse. Nå. Giv den en subscribe, et abonnement, halløj, hvis du gider. En fuck eller en like. Tung fred, over and out.